god aften og velkommen. Klokken er et par minutter i 8. Der er et ekstraordinært pressemøde om klokken 8 her med statsminister Mette Rasmussen. Jeg ligger til Netflix, og det er om 2-3 minutter. Jeg skal nok lige tænde noget lys. Jeg skal også have åbnet jeg skal åbne Danmarks Radio, og jeg skal også have et glas cola. Jeg har ikke nået at forberede mig så meget med det her, fordi den her coronavirus-smitten stiger, og den der epidemikommission har haft møde i aften her mellem kl. 18 og 19, hvor de skal indstille, om covid-19 skal være en samfundskritisk sygdom igen. Så det starter om 4-5 minutter. Så godt, jeg kan optage det hele igen. Men det har jeg gjort før. Der er pressemøde her. Men jeg vil lige have et glas cola eller noget andet med. Cola, lyder det fint. Jeg har slet ikke fået lukket mit køleskab rigtigt. Nå, det er et problem. Det binder ikke så hårdt. Jeg fik vist et nyt køleskab for et par år siden. Gamle, det gik i stykker der. Det gik i stå. Og alle mine madvarer optog, det var vist her. Jeg kan ikke huske det, fordi jeg har boet her over 9 år. Og mit liv har bare været fuldkommen gået stå her. Det er 9 år, det er så lang tid. 9 år er så lang tid siddet lejlighed alene, lige et halvt år. Nej, nu var det i oktober, 9 år siden. 9 år, 2 måneder eller sådan. Men jeg har så ikke tid at tænke mig at optage flere timer på det her. Det er det også med besøgende. Der er sådan set lige så mange besøgende, som der var før corona, de kom med restrik. Men vi kan lige se John Hopkins-listen. Men vi har faktisk ikke så meget tid, fordi der er pressemøde om 2 minutter. Men vi har nået vi kan bare sætte lyd på samtidig også. Altså, eller vores besøgsantal. Så vi er selvfølgelig interesseret. Altså, verden har lige rundet 500.000. Så det er så roligt for vores branche. Nej, 5 millioner døde. Det er rart, hvis det bliver mere regionalt, hvor smitten stiger. Men det går jo lynhurtigt op. Vi står op på 5,1 millioner døde. Og 200.000 dør hver 28. dag. Vi er gået op på 250.000 sager. Og 12 millioner bliver registreret smittet hver måned. Der er jo rigtig mange, der dør, men der har jeg lavet en video om i dag. Så og smitten stiger i mange lande. Smitten er rekord. Jeg tror, at sundhedsminister Magnus Heunicke deltager også. Men når statsministeren taler, så vil jeg bare holde min mund. Så skulle sendes her på DR1, eller så skulle sendes på DR1 kl. 20. Det bliver faktisk sendt i morgen, eller du kan allerede nu finde det på DRTV. Altså, når statsministeren taler, sundhedsministeren, så afbryder jeg ikke sådan lige. Lad os bare høre, hvad de siger. Men den der epidemikommission har haft møde her for en time siden. Nej, fra 18 til 19, for 2 timer siden. De har jo nok indstillet ja. Jeg tror, de fleste har en nogenlunde klar fornemmelse af, hvad er det? At covid-19 skal være samfundskritisk sygdom igen. Det blev den ikke en gang i september. Det handler faktisk ikke bare om sundhedsfaglighed og sundhedspolitik. Og sundhedsministeren har også anmodet om, at epidemikommissionen skal indstille om covid-19 skal være samfundskritisk sygdom igen, fordi så kan regeringen indføre sanktioner som mundbind og coronapas og sådan noget. Men i demokrati
har man også meget fokus på. Men det er ikke det samme igen som i marts 2020, hvor hun går på talerstolen nu, og så lukker Danmark ned og sender alle de offentlige ansatte hjem og lukker skoler og sådan noget. Det ved vi ikke, hvad det er for noget. Hvad er nogle restriktioner, du gerne så, der skulle til, hvis man effektivt skal bremse den udvikling? Så der er jo nogle, der har været rigtig mange, der har været 50, der har været 100 pressemøder og sådan noget. Jeg har så ikke optaget rigtig mange af dem. Og vi troede jo, at vi ligesom var kommet meget videre så med vaccinationer, og det er vi jo også. Altså, det må man jo sige. Nej, vil I høre, hvad hun siger, og hvad sundhedsministeren siger? Det er nok også Søren Brostrøm fra Sundhedsstyrelsen. Og ham fra Statens Serum Institut, der hedder Uldum, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er jo så også måske... Det hedder Uldum et eller andet efternavn. Det er, at der bliver defineret en strategi for, hvordan... Fra Statens Serum Institut. Det er nok dem, det samme, Rigspolitiet og sådan noget. Hvad er det, der er målbilledet? Hvad er det, vi skal prøve at undgå? Og det er jo at lukke samfundet ned på den ene side, og den anden side... Men hvad det er, sådan, hvad det siger, om det er bare, det er også, hvor også hvad andet er det. De kan jo ikke bare lave sådan en presmøde og så sige, når man covid-19 skal være samfundskrise igen, og farvel, kan I have en fortsat god aften, det er nok ikke det. Men hvad er det for nogle indlæggelser? Er det stadigvæk, som vi så det i efteråret, folk der bliver indsagt med lungbetændelse, er der folk, som der faktisk ikke er særlig syge, men kommer ind forbi hospitalerne for lige at tjekke nogle af dem? Og det skal vi holde styr på, alle de her ting her. Jeg kan kun nemlig, vi skal holde styr på rigtig mange ting, og nu skal vi holde styr på. Ja, det samme statsministeren, sundhedsminister Magnus Heunicke, Søren Brostrøm her. Ham fra Statens Serum Institut. Til endnu et pressemøde her i Statsministeriet denne gang om den aktuelle og desværre bekymrende udvikling i coronasmitten. Epidemikommissionen, der blandt andet består af sundhedsmyndighederne, har indstillet til regeringen og Folketinget, at corona igen kategoriseres som en samfundskritisk sygdom, og at der på ny indføres krav om coronapas. Det vil regeringen derfor foreslå Folketingets epidemiudvalg i morgen. Lad mig først sige lidt om baggrunden. På den ene side står vi i Danmark et helt andet sted, end vi gjorde under både første og anden bølge af corona. Det skyldes først og fremmest, at så mange af os har ladet sig vaccinere. Derfor kan vi have et åbent samfund. Vi kan også tåle en større smitte. Ligesom vi kan se, at vaccinerne virker, der er en høj grad af immunitet i befolkningen. Og lad mig understrege, at selvom vi også kan se, at der er færdigvaccinerede, som bliver smittet med corona, så bliver de mindre syge, og de, der indlægges, er i gennemsnit indlagt i kortere tid. På den anden side står vi nu over for nye udfordringer. Sundhedsmyndighederne forventer, at smitten vil blive ved med at stige i de kommende måneder, ligesom influenza og andre sygdomme vil betyde en større belastning af sundhedsvæsenet. Samlet set vurderer Sundhedsstyrelsen, at situationen vedrørende sygehuskapaciteten er markant anderledes og på mange måder mere bekymrende end under de foregående epidemibølger med covid-19. Vi kan med andre ord ikke lade smitten løbe løbsk i Danmark. Det ansvar, vi har over for hinanden og for samfundet som helhed, for at vores sundhedsvæsen ikke knækker sammen, ja, det gælder stadig. Den seneste uge er mere end 16.000 bekræftet smittet med corona i Danmark. Samtidig er antallet af indlagte steget med 22%. Helt aktuelt har vi i dag rundet 300 indlagte. Både når det gælder antallet smittede og indlagte, ligger vi nu over niveauet for samme tidspunkt sidste år. Sundhedsmyndighederne havde forventet, at der ville komme flere smittede og indlagte hen over efteråret. Men det er gået hurtigere end forventet. Og myndighedens forventning er som sagt, at den stigning kommer til at fortsætte. Vi skal huske alle sammen, at presset på sundhedsvæsenet er forsinket. De indlæggelser og de dødsfald, vi ser nu, er resultatet af den smitte, der ligger bag os. Både under første og anden bølge af corona fik sygehusene mulighed for at udskyde ikke akutte behandlinger. Det har selvsagt skabt nogle pukler af udskudte behandlinger,
som det ikke endnu har været muligt at afvikle helt. Og vi har kun lige taget hul på vintersæsonen. En sæson, som typisk medfører mere travlhed i sundhedsvæsenet. Der bliver løbet stærkt på hospitalsgangene, og der mangler personale. Mange steder er det allerede nu svært at få vagtplanerne til at hænge sammen. Det kan et pressemøde her i aften selvfølgelig ikke ændre på. Men jeg vil alligevel gerne rette en appel til jer, der arbejder i sundhedsvæsenet. Jeg ved godt, at en del af jer er frustreret. Ikke bare over løn og arbejdsvilkår, men også over den udvikling, I mange steder oplever. At der er blevet mindre tid til det, der er det vigtigste, tid med patienter, omsorg og kvalitet i behandlingen. Jeg kender godt jeres bekymringer, og jeg deler dem. Hvordan rekrutterer vi flere dygtige unge til omsorgsopgaverne i vores samfund, så der også i fremtiden er folk til at tage sig af os, når vi bliver gamle? Hverken det spørgsmål eller udfordringer i forhold til ligeløn kan løses så hurtigt, som det nogle gange bliver efterspurgt. Men vi er i gang, og derfor beder vi også om jeres tålmodighed. Og jeg og vi beder jer om, at I yder ikke bare en indsats, for det gør I fuldt ud allerede, men også en ekstra indsats. Igen. For Danmark har igen brug for jer. Smitten skal ned, sundhedsvæsenet skal kunne følge med. Det kræver, at der er flere i Danmark, der bliver vaccineret. Mere end 75% af den danske befolkning er allerede vaccineret, og næsten 88% af dem, der kan få vaccinen, har taget imod tilbuddet, og ca. 400.000 danskere har nu taget imod tredje stik. Vi har en imponerende høj tilslutning til vaccinerne i Danmark sammenlignet med udlandet, men det er ikke nok, og vi har brug for at få flere med. Vi har brug for at få de sidste med nu. For selvom vaccinerne virker, så beskytter vaccinerne ikke fuldstændig imod smitte. Og lige nu, der spreder smitten blandt andet for dem, der ikke er vaccineret, til dem, der er vaccineret. Ældre og mennesker i risikogruppen. Lad mig give jer et konkret eksempel. Blandt de 12-15-årige, der er vaccineret, så er der lige nu 48 smittede per 100.000 personer. Men blandt de 12-15-årige, som ikke er vaccineret, så er der 763 smittede per 100.000. Det er mere end 15 gange så mange. De tal, de taler for sig selv. Og derfor har myndighederne i lang tid arbejdet intens på at få flere til at blive vaccineret og gjort det meget nemt her i Danmark. Der er vacciner, der er ledige tider til at blive vaccineret, og det kan ikke siges tydeligt nok. I, der ikke er vaccineret, bliv det. Og jer, der er færdigvaccineret, som nu er tilbudt et tredje stik, men som måske ikke endnu har fået booket tid, gør det. Som sagt har Epidemikommissionen indstillet, at corona igen kategoriseres som en samfundskritisk sygdom, og at coronapasset indføres igen i en lang række sammenhæng, hvor man enten sidder tæt, eller hvor mange mennesker er samlet. Det vil sundhedsministeren uddybe om lidt. Jeg synes, det er nemt at leve med coronapasset. Jeg synes, det giver en tryghed for den enkelte, hvis man for eksempel går i biografen eller til koncert, at man ved, at de øvrige gæster også er vaccineret eller testet negativt. Og for erhvervslivet, i hvert fald de fleste steder, så er det også nemt at administrere. Og for alle os, der er vaccineret, ja, der er det nemt. Der er ikke noget bøvl. Vi har prøvet det før, og det fungerer. For alle jer, der ikke er vaccineret, så bliver det selvfølgelig mere besværligt. Og sådan mener jeg faktisk også, at det skal være. Den politiske opgave lige nu er først og fremmest at få smitten ned. Men derudover så er det altså også vores opgave at sikre, at det meget, meget store flertal af danskere, som er vaccineret, at I kan komme igennem den her vinter med så få forhindringer og restriktioner som overhovedet muligt. Og derfor overvejer vi selvfølgelig også i regeringen, om coronapasset skal bruges endnu bredere i vores samfund. I næste uge, der går vi til valg i Danmark. Vi skal stemme både til kommuner og regioner. Og det er selvfølgelig helt afgørende, at alle kan afgive deres stemme,
og at det alle steder kan ske på en både tryg og forsvarlig måde. Derfor er Indenrigs- og Boligministeriet i tæt dialog med både sundhedsmyndigheder og kommuner om, hvordan vi sikrer, at valghandlingen kan afvikles alle steder. Så den nødvendige hygiejne er på plads på alle valgsteder, håndsprit, rengøring, og sådan at vælgere, som ikke ønsker at gå indenfor, får mulighed for at stemme uden for valgstedet. Man er også velkommen til at medbringe mundbind og sit eget skriveredskab, hvis man er mest tryg ved det. Og endelig er der selvfølgelig mulighed for at brevstemme, og det kan man gøre helt frem til på fredag, altså den 12. november. Før jeg giver ordet videre, så vil jeg gerne have lov til at understrege igen, at vi står ikke i den samme situation, som vi gjorde sidste efterår. Vi har et åbent samfund, og alt det, vi foreslår nu, altså at indføre coronapasset og øge indsatsen for, at flere bliver vaccineret, det handler jo om, at vi gerne vil have et Danmark, der bliver ved med at være åbent, og at vores sundhedsvæsen selvfølgelig ikke skal bukke under. Og derfor er det også utroligt positivt, at antallet af førstegangsvaccinerede nu stiger. I den sidste uge blev ca. 12.000 vaccineret for første gang mod ca. 9.000 ugen før. Men jeg vil alligevel gerne her til sidst komme med en kraftig opfordring til jer, der ikke er blevet vaccineret. Få den vaccine. Gør det for jeres egen skyld. Gør det for jeres børns skyld. For ja, jeres det er bare 15 kilometer væk. Det er altså inde i København. Og få den vaccine for at hjælpe de mest sårbare i vores samfund. Og med de ord giver jeg ordet videre i første omgang til sundhedsministeren. Værsgo. Ja, tak for det. Ja, situationen er den i Europa, at vi endnu en gang ser, at epicentret for coronapandemien, det er igen i Europa. Og vi kan se, at flere europæiske lande er nu midt i deres fjerde coronabølge. I Danmark, jamen, der er vi på vej ind i vores tredje coronabølge. Og siden vi offentliggjorde dagens tal for indlæggelser, så er tallet steget yderligere. Altså netop nu, der er 313 indlagte, heraf 36 på intensiv. Så vi ser altså den her stigning lige i øjeblikket. Vi kan også se, at der er stigning mange steder, men der er en større stigning i hovedstaden. 183 af de 313 indlagte er patienter indlagt i Region Hovedstaden. Men der er altså vækst i nyindlæggelser i 4 af de 5 regioner, vi har i Danmark. Og sygehusene i dag kan godt klare det pres, som covid-19-indlæggelserne forårsager. Men vores myndigheder er bekymrede. Epidemikommissionen vurderer, at der er risiko for, at udviklingen vil påvirke håndteringen af akutte og ikke-akutte livstruende tilstande, herunder behandling af patienter med kræft og hjertesygdom, hvis ikke vi sætter ind og viser rettidig omhu. Vi ved, at stigninger i smitten kommer med en hale af stigninger i indlæggelser. Der er en markant mindre risiko for at blive smittet og også for at blive indlagt, når man er vaccineret. Men det er vigtigt, at vi altså også handler i tide. Og derfor indstiller vi til Folketinget at følge indstillingen fra vores epidemikommission og de uafhængige eksperter om at indføre coronapas. Og hvad er det for nogle situationer, vi ser? Jamen, vi har meget, meget gode folk i vores smitteopsporing, der jo helt konkret taler med rigtig mange smittede og optravler og stopper smittekæderne. Og for at give et eksempel helt konkret, en oktoberfest i Ishøj med 80 gæster, vi kan nu konstatere, at der er 51 af dem, der er blevet smittet. 51 ud af 80. Nogle af dem er vaccineret, nogle af dem var så også desværre ikke. Det er sådan nogle begivenheder, som bliver til superspredningsbegivenheder, som vi kan se flere og flere steder, flere og flere steder i vores samfund. Og præcis sådan nogle superspredningsbegivenheder, jamen der vil coronapasset jo være et stærkt våben, men også et af de mindst indgribende tiltag for vores allesammens liv. Og kommissionens forslag er, at coronapasset bliver et krav følgende steder på natklubber og diskoteker og i partybusser, og så på indendørs serveringssteder med nogle undtagelser for takeaway og varmestuer osv. her. Og derudover så foreslår vores eksperter også i Epidemikommissionen, at der bliver indført krav om coronapas i forbindelse med større forsamlinger og større arrangementer. Og der bliver den sondring, at hvis det er et indendørs arrangement, så er det over 200 besøgende eller tilskuere, og hvis det er udendørs, er det over 2.000 besøgende eller tilskuere. Og det vil så gælde for
koncerter og scenekunstforestillinger, biografer og storskærmsarrangementer, betalende tilskuere til idræt, større menighedsarrangementer, museer, kunsthaller og lignende, gudstjenester og religiøse handlinger.